Jamen hygge halløjsov, så er det kraftedeme blevet tid til at optage igen. Jeg har jo optaget 2 videoer siden sidst, at jeg uploadede, hvor den ene, der var der noget galt med lyden, og så stedte den. Og så fik jeg jo min second skærm hjem også, og så det der program, jeg bruger til at optage, jeg har aldrig rigtig haft problemer med det. Men det er også et meget simpelt, jeg bruger det der GeForce Experience. Jeg ved godt, jeg kan bruge OBS, det vil jeg nok også overveje lige at få sat op. Men der er simpelthen ikke nogen indstilling til at vælge, hvilken skærm du vil optage. Og selvom jeg satte min primære skærm som primære skærm og slog det til og fra, og jeg ved ikke hvad, så bliver den ved med at fucking optage min second skærm. Så jeg har tunet 2 biler siden sidst, hvor at, jeg er ikke helt fik det på video. Dem kan jeg jo lige vise, men altså hvordan det er blevet. Jeg synes ellers, at en af dem var rimelig flotte. Rimelig flot. Det der med, jeg ordentligt god til den dansk. Jeg mener, at det var den her, og så den her Growler. Det bliver jeg faktisk, jeg kan simpelthen ikke huske, om det var den her, eller om det var den her, jeg købte. De begge to Porsche, og jeg har ikke spillet særlig meget her på det sidste, fordi at jeg har haft travlt med alt muligt andet. Så mig, der gik og troede, at når jeg var færdig med gymnasiet, ville jeg have meget mere tid. Fordi at man arbejdede. Ej, det er så også, hver gang jeg lige har haft fri, så har jeg lige lavet alle mulige andre ting og sådan noget. Hvis ham der var pressertameren skyder mig ned, ikke? Så bliver jeg irriteret. Nej, det gør han ikke engang. Så er han måske ikke engang en taber, han er bare en der flyver rundt. Kan være, jeg skal lukke mit vindue, man kan høre nogle tog i baggrunden. Ej, det ved jeg ikke. Jamen, det var helt vildt, jeg var nede i Netto her en anden dag. Ikke? I skal altid have nogle historier ind imellem, når jeg tuner de her biler her, ligesom en del af traditionen. Så var der Red Bull til 6 kroner, og der var små booster til 6 og store booster til 8. Så kan jeg måske lige prøve at gætte, hvem det var, der købte pænt fucking mange booster. Ej, jeg har alt for mange energidrik i mit køleskab. Nu skal vi se, okay, det var en Growler. Altså lige selvom den måske, den ser faktisk rimelig fin ud, den her farve herinde, synes jeg, men den så forfærdelig ud på gaden. Det ændrer jeg lige hurtigt. Men det var dem. Den her har jeg vist vist på stream. Den er sådan rimelig standard. Det var vist en Lexus. Og det her det er sådan en Porsche eller andet. Men nu skal jeg i hvert fald købe den anden Porsche. Fordi jeg tuner ikke de her igen. Selvom at jeg ikke fik det på video. Hvor nok senere jeg skriver til mig. Den her, den ser også rimelig fed ud. Så den køber jeg i blå. Sort hedder det så på dansk. Og den her. Nu tror jeg snart ikke, jeg har plads til flere biler. Jeg tror, der er plads til 10. Og jeg har 8. Nu er der lige plads til 2. Jamen, jeg har virkelig lyst til at gå ned og tage en energidrik fra mit køleskab, men jeg er på afvænding. Jeg skal ikke drikke så mange energidrik hele tiden. Jeg tænker ikke, at det er sundt. Og jeg har også fået optaget både en Rainbow-video og så sådan en energidriksmagning-video, sådan der, som kommer op rimelig snart. Jeg tænkte bare nu, når jeg ikke har lavet guitar-video i lang tid, så skulle jeg lige have en guitar-video op først, fordi ellers sviger, så er nogen, der begynder, hop, hvorfor laver du guitar? Det har faktisk aldrig simpelthen kun før, man kan lean on the rail. Der er pænt mange af de der kontrakter der. Så er den kommet. Så står der selvfølgelig 2 Porsche ved siden af hinanden. Er det sådan en... det går lige en mere moderne Porsche. Det er den her, den er endnu mere moderne, tror jeg. En gang, der var jeg ikke så glad for Porsche. Det var fordi, at da jeg gik i folkeskole, så havde jeg mig og en af mine gode venner dengang. Nu snakker jeg faktisk aldrig mere om. Vi havde altid sådan en diskussion. Ej, nu håber jeg ikke, tone larmer alt for meget. Der var bare så fucking varmt, jeg var nødt til at åbne et vindue. Jeg havde altid sådan en hyggediskussion, hvor jeg bedst skulle lide Jaguar, han bedst skulle lide Porsche, og så. Ja, jeg vil sige, min drømmebil, den er nok ikke så fed, når jeg engang får råd til den, hvis jeg overhovedet gør det. Men det er den gamle, altså næsten nyeste Jaguar F-Type model. Den er altså flottere end den nye. Jeg tror også, måske endda, jeg har et billede af den her. Det er jeg ret sikker på, at den gør. Okay, man kan ikke se en skid. Nå, men lad os tune lortet i stedet for at sidde og snakke, fordi jeg ved godt, jeg elsker at snakke. Nu er det også lang tid, siden jeg har gjort det. Ej, jeg har været fucking træt i dag, jeg ved ikke helt hvorfor. Det er faktisk utrolig meget flottere end alt det andet. Nej, men altså, Rockstar. Nogle gange så er sådan lidt, Rockstar er sådan lidt, okay, vi skal give mange måder at tune den på, så løber de sådan lidt tør for idéer, så er sådan lidt, okay, vi fjerner det bare. Hvis du synes, det er flot, altså, der er sikkert dem, der gør det. Jeg ved ikke, det der, jeg kan ikke så godt lide, du kan se hende der, det er sådan lidt, jeg synes ikke, det er så pænt, jeg kan bedre lide, det er lidt mere stilet. Jeg synes simpelthen, jeg er så kedelig nogle gange, når jeg tuner de her biler. Ej, den sidste bil, jeg tunede, der var jeg ret meget ændret på. Altså den, hvor jeg sad og capturede den forkerte skærm. Det ser godt grimt ud, det der. Prøv at, hvis du laver det der på en Porsche, ikke? Så sælg den og kør på cykel. Tag S-toget. Men det er ligesom, jeg så, ja, da jeg gik igennem Birkerød her for et par uger siden. Skulle ned til Netto, eller også skulle ned og købe pizza, det kan jeg ikke huske. Så var der sådan en Porsche Taycan, der kørte forbi. Og det er en rimelig, jeg synes simpelthen nok, det er den flotteste elbil, jeg nogensinde eller. Ja, det er den flotteste elbil, ikke bare jeg nogensinde har set, men okay, jeg synes, det er utroligt flot. Og så havde støderen lavet den sølvgrå, jeg var sådan lidt, prøv det lige, altså,
Det svarer til, at du køber en eller anden luksuslejlighed på 6th Avenue inde i New York, eller sådan noget, eller hedder det 7th, det kan jeg ikke, den dyreste af dem, hvor du kan bruge sådan noget $100 millioner på en. Ej, det er så faldet ret meget efter corona. Sådan en kæmpe luksuslejlighed, og du så tager en spand grøn maling, og så bare kaster den ud over det hele. Sådan fuldstændig random. Altså, det er sådan lidt samme koncept. Eller hvis du har en eller anden pæn plads, eller sådan noget, midt inde i en by, at du får 10 skraldevogne til at komme ind, og så bare tømme for hele lortet, bare midt på pladsen, eller sådan. Det er sådan noget, det gør man ikke. Du melder simpelthen ikke sådan en bil sølvgrå, så skal du kraftedeme skamme dig over det, mand. Og det der skal vi ikke have. Nå. Altså normalt, der er sådan, man skal ikke, jeg kan ikke lide at bestemme over andre mennesker og sådan noget, vel, men jeg synes faktisk, man bør ændre bilafgiften til, at i stedet for, at man bare siger, okay, man betaler de der, nu er det, noget, det er blevet endnu mere kompliceret end det i forvejen. Jeg tror, du kan, nu er det i hvert fald over 150%, du kan betale bare i registreringsafgift, så er der alle de andre uendelig mange afgifter på biler. I stedet for registreringsafgift, der primært bliver styret af, prisen på bilen. Så bør man gøre det i forhold til, hvor grim bilen er. Så sådan en Citroën Berlingo, den bør have 400% afgift. Og så en Jaguar F-Type, den skal have 0 afgift. Er ikke smart. Nå, lad os se. Så det er pænt ud. Det der, det bliver sådan lidt for glat. Ikke? Jeg kan godt lide, der er lidt detaljer. Jeg ved ikke rigtig, hvad forskellen er. Åh, så får den sådan noget hernede. Det ved jeg ikke, om det er pænt. Hvad med det her? Det kunne man godt. Det er så dumt ned. Jeg kan bedre lide den her. Jeg synes virkelig, Rockstar har gjort den her bil rigtig flot, men alle accessories, du kan lave til den, de er bare fucking grimme. Det der kan jeg godt lide. Hvad er forskellen her? Stripped interior and carbon dash. Jeg kan ikke se noget stripped interior. Nå, der. Vi tager bare carbon dash. Nej. Igen, det der, det er luksussæde. Ej, de er da jo så women, det er sådan lidt. Og det der, det er sådan med alle mulige knapper og fancy. Fuck roll cage. Lights, dem kan vi altid godt ændre lidt. Selvom at her passer det faktisk ikke engang så godt igen. Men det tror jeg faktisk, det ændrer tilbage, fordi at I kan se, der er den der hvide ring rundt om. Hvis den ikke også ændrer sig, så ser det lidt dumt ud i to forskellige farver, ikke? Så kan vi få noget haløjser. Det ser okay ud. Yeti camo. Jeg kan godt mærke, at den ikke skal være sort. Wow. Det der ser faktisk okay ud, men I ved, jeg er ikke så glad for reklamer. Jeg kunne godt skrive fister på siden. Men tror dog ikke. Så kan man fjerne nummerpladen. Remove front plate, det kan vi godt. Hoppe. Så er vi så kommet til respray. Nu er det ret lang tid, sådan jeg lavede en rød bil, jeg er ret sikker på. Det er jo sådan min yndlings to farver til biler, det er blå og rød. Jeg synes ikke engang, den passer, så... Okay, man ved, nu kommer jeg til ultrablå, nu ændrer jeg holdning. Det kunne godt være ultrablå. Er nu de sidste to biler, jeg har tunet, som I ikke så, de var sorte. Nej, blå. Kinda blå. Jeg vil have den her. Hvad med lidt? Nej, det skal være Torino Red. Nu har jeg savnet røde biler. En rød Porsche. Meget fancy. Trim. Det ved jeg ikke, om det så også skal være rød, eller om det ikke bliver lidt for rød, måske. Det synes jeg næsten, det gør. Jeg synes jeg bare, det skal være sort, det her. Er der en eller anden rød, hvor man stadig kan se, hvor hurtigt man kører? Ej, det bliver lidt for mørkt, ikke? Roof. Der er de der mærkelige bokse og et dæk, og nej. Carbon, nej. Det der ser meget pænt ud, ikke? Det er sådan, det passer med designet. Det der, det er ikke helt så pænt, fordi så er der ikke lige så... Så kommer det der indhak ikke der, så stikker den bare ud. Det ser egentlig pænt nok ud. Ej, det der, det er altså det pæneste. Splitters. Hov, ej, nu kommer jeg til at betale for det der. Det er fint nok, det er fint nok. Og den påstår, den allerede er fuld traction, så jeg ved ikke, hvor meget spoiler kommer til at gøre forskel. Vi kan også bare fjerne den helt. Det kan vi godt, så kan vi det. Jeg ved ikke. Ej, den der, wow. Den her, den ser, det ser lidt mærkeligt ud. Sunstrips, nej. Suspension, ja. Lidt af det der går den hurtigt, som det andet allerede. Hjulet ser simpelthen så grim ud. Jeg ved ikke, om vi skal prøve med et sports rim for en gang skyld. Det er ikke så tit, jeg bruger det. Den her kan jeg egentlig meget godt lide. Jeg ved ikke, om jeg nogensinde har brugt før. Skudsikre, det er altså meget rart. Det er lidt ligeglad med, det der. Wind deflectors. Det har jeg ikke set før. Det skal vi heller ikke have. Og så lidt rød sort i det. Ja, mørkere. Lad os prøve at se. Så er det selvfølgelig billedragende mørkt, men vent, er det en dynamisk? What? Jeg tror aldrig nogensinde, jeg har set en spoiler, hvor det er sådan... At du kan ændre på den til en måde, hvor den gør det. Jeg ved ikke, om den også gør det som standardkonfigurationen. Men det er fedt. Jeg kan godt lide dynamiske spoiler. Jeg synes, det er sådan fedt. Og man kan nemt se, hvor hurtigt... Det kunne man også i den anden Porsche, jeg har købt. Det kunne man også nemt se, hvor hurtigt man kører. Noget, der er fedt ved det her, det er, at næsten alle de her nye biler, de har haft simpelthen lortet traction. Men den her, den påstår, at den havde traction i max. Det er så dog bare en sportsbil.
Men altså, hvis den er rigtig god traction, nu må de se topfart. Hvis den er på 130, så kan jeg ikke se, hvorfor den ikke skal så god som superbil. Nu skal det ikke lige gå op ad bakke. Så se, nu går den ned ad bakke, så kan vi op på 135, men det er selvfølgelig ned ad bakke, ikke? Men se, når det flader lidt ud hernede. Altså, lægger den på toppen af 120'eren, det er stadig, det er rimelig godt. Altså, det virker som en rimelig god sportsbil. Lidt ærgerligt, det er så fucking mørkt. Jamen, den kan jeg faktisk godt lide, den her. Synes, den er ret clean og ret dejlig. Skal lige prøve at tage et skarpt sving. Ej, jeg tror, uanset hvad, så skal jeg bremse lidt ned. Jo, det tog den da rimelig pænt, det der. Jeg synes, den drejer utroligt skarpt. Det kan godt være, det er bare, fordi jeg ikke har spillet GTA i lang tid. Eller sådan, eller ikke skarpt, men meget sådan sensitiv. Når jeg drejer, så synes jeg, at den er svær at holde lige. Jeg skal bare trykke lidt, og så drejer den nærmest i en 270 graders vinkel. Ja, okay. Ja, pis. Jamen, det synes jeg, det er meget smukt, det her. Ej, jeg skal altså ud og have et glas sodavand, selvom jeg har mere lyst til en energidrik, så har jeg jo så har hørt, at sodavand skulle være så sundt i forhold til. Sindssygt at smække på lige nu. Det er selvfølgelig også, når man kører mod køerne, så føles det hurtigere. Det var ret clean, det der. Nå, men jeg må hellere få redigeret videoen, så jeg kan få den op i dag, fordi nu har jeg ikke uploadet en uge, så det kan også være, at der kommer stream i morgen, afhængig af, om jeg lige skal noget andet. Det skal jeg nok ikke. Ej, lad lige være med at fucking modde efter mig. Taber. Nå, men i hvert fald, jeg smutter, så jeg siger hihi. Og sådan er det. Og det kan jeg ikke finde mig. Jeg håbede, at jeg lavede et fedt stunt der. Fuck. Vi ses.